og velkommen tilbage til min kanal. Så dagens video, det gælder om ikke at smile eller grine. Så du kan også godt stoppe med at smile derude lige nu. Ja, det var godt. Dagens deltager, som I måske har regnet ud, er Josefine Simone! Giv hende en hånd, altså! Kan jeg tage den mobil, så I sidder på den? Yeah! Ja, og det smil skal væk. Det gælder om ikke at smile. Mindre smil. Mindre smil. Mindre smil. Så altså, du vil have, at jeg skal sende ud hele videoen? Ja. Okay. Og så kommer vinden. Vind, stop. Vind, stop. Magic. Den stopper? Den stopper. What? Før videoen begynder helt, så har Rebecca fra fortiden noget, hun meget gerne lige vil fortælle jer. Så vi spoler lige et cirka et års tid tilbage. Spændende. Ja. I dag er en kæmpe stor dag, fordi jeg har simpelthen indgået et samarbejde med Smile Design, hvor jeg skal ind og have rettet mine tænder. Men ja, nu får jeg en lille forklaring om hele processen og sådan noget, for jeg har jo først kunne lægge videoen ud, når jeg har de endelige resultater af min nye mund. Og så er der måske nogle af jer, der sidder og tænker, jamen Rebecca, dit smil. Det er da meget flot. Men det er sådan, i nogle vinkler, så har jeg den her tand gået lidt indad, så den bliver ofte ret sort i forskellige vinkler. Og det er små ting, og mine tænder, fortænder, de går sådan skævt, sådan her. Det er også en lille smule, ikke? Og det gør de også i undermunden. Men I kan jo lige få lov til at se sådan et close-up af min mund. Og det er nemlig sådan her, det ser ud. Og så viser de ligesom processen her, hvordan den kommer til at ændre sig i løbet af det næste års tid. Nå, men lad os bare komme ind i videoen. Ja. Det var meget spændende. Tak for det. Ja, tak for det. Det var rigtig spændende. Ja, det var spændende. Ja, det var det. Ja, ja, ja. Men før vi lige helt kan gå i gang med den her smile-grine-video, så vil Rebecca også lige gerne vise jer noget fra processen, så vi spoler lige tiden tilbage igen. Og vi skal til i gang. Altså, du går herfra med skinner i munden. Attachments over det hele. Sådan her ser den ud. Det er den, jeg skal have på. Ja, sætter den ind. Presser op på fortænderne, så du ligesom følger der, og så ind langs. Ej! Ja. Jamen altså. Du kommer til at læske det. Så er denne her lille Chewy, din nye bedste ven. Og så tykker du hele vejen hen. Nu synes jeg, du skal få tage dem ud. Oh, nej! Yes. Og man skal være lidt tålmodig. Løs den ene side, løs den ene anden side, løs den ene side, hive lidt. Jeg får sgu dejligt ud det her. Skal jeg have nejle til at kunne gøre det her, eller hvad? Godt. Ej, og så over det hele! Hold nu op! Fedt, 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 fedt. Så Josefine og jeg, vi har været igennem den her proces stort set på samme tid. Ja. Og det har været worth it. Den her video, det er reklame for Smile Design, som ligesom har været med til at udvikle vores drømmesmil. Smilius! Og det har været takket været de her gennemsigtige små bøjler, som I kan se. Det er sådan nogle Invisalign-bøjler. Man vender sig sindssygt hurtigt til dem. Det gør man. Jeg var først bare sådan, shit. Det kommer ikke til. Nej, altså sådan, nej. Det, jeg vil ikke have den første uge, jeg var sådan, jeg overlever ikke. Ja, og man skal jo spise og sådan noget, og så skal man tænde ud hver gang, men prøv at det er nemt. Ja. Det er så nemt. Efter en uge, så er du vendt dig til det. Lige præcis. Vi er så færdige med den her proces, så vi har fået de her natbøjler. Jeg ved, at der er mange, der ikke vidste, at vi har haft bøjler, fordi man har ikke kunne se det, og jeg har tit haft det på i video eller noget andet. Så i anledning af, at vi begge to nu har fået det her fantastiske, fantastiske smukke smil, så synes jeg, at det var på sin plads, at vi ligesom skal lave den her smile-grine video. Okay, så lejen det går ud på, at man trækker en seddel. Vi har hver især skrevet en masse ord. Eller? Og så skal vi prøve at få hinanden til at smile. Ja, smile, fordi man vil jo gerne have, at man selv vinder, ikke? Jo. Så jeg vil gerne have, at du skal smile eller grine til det, jeg trækker. Ja. Så de første runder, tænker jeg, der må vi ikke smile. Det gælder om ikke at smile. Og så de sidste runder, det er så vandrunder. Mm. Det bliver rigtig sjovt. Åh nej. Åh nej, og det gælder også selvfølgelig, om man ikke må grine og spytte vandet ud. Ja. Man kan næsten ikke se det. Nej. Og til sidst i videoen, så vil jeg selvfølgelig også vise jer min transformation i munden, så I kan se mine før- og efterbilleder af, hvordan mine tænder har udviklet sig. Åh oh, nej. For nu må jeg ikke smile. Det er det der smil, det der. Jeg kan ikke begynde.
Altså sexy lady. Det er det er lavet lidt det der. Det er lavet lidt. Om. Okay, om. Lækker din ski. Wow. Har du lyst til at tage på date med mig måske? Jeg håber, du er glad. Jeg fik hende til at grine. Og det var gerne sjovt. Fedt. Så din tur. Ud på gulvet. Ej, det er løgn det her. Det er løgn. Jeg hedder Josefine. Jeg er mega sej. Og ligner et kvej. Og du er en... dig og ligner en... Ej, jeg kan ikke finde ud af det her. Ja, det er det. Hvorfor siger jeg, at jeg ligner en kvej? Okay, fedt. Så har vi den her fine lækre en her. 3, 2, 1. Hun kan lide ham, jeg kan lide ham. Det er ikke for sjovt. Den første gang, jeg så ham, vidste jeg ikke, hvad jeg skulle sige. Så dybt i øjnene, synes han var så sød. Superstar. Jeg er chok. Okay, jeg har smil, jeg har smil, men det der, jeg er i chok over det der. Jamen, jeg synes, det er Bangers MVP-sang. Hun kan lide ham, jeg kan lide ham, det er ikke sjovt. Hun kan lide ham, jeg kan lide ham, jeg bliver flov. Først gang jeg så ham, vidste jeg ikke, hvad jeg skulle se. Så det blev øjnene, synes jeg var så sød og rød, og vi har en superstar. Den kom så aldrig med. Nej, jeg kom aldrig med i MPP, men det var den sang, mig og min veninde skrev til MPP, så der fik I den. Der fik I den, og den er elendig. Ej, den er god. Kan I bruge stolen her? Hvis I ved, hvor det her citat er fra, den just lige har lavet. Ja. Åh nej. Nej. Vi har en god lille sædel her. Så er det en vandrunde. Så er det grimt twerking. It's my turn. Altså, har der været en runde, hvor ingen af os har grint eller smilt endnu? Det tror jeg ikke. Det kan man jo gøre sjovt, den her. Åh, jeg fik op i næsen. Jeg vil gerne have, at du lukker øjnene. Ting til Josef. Det var meget ubehageligt, hvad jeg siger. Ola har skrevet den her. Jeg kan ikke engang huske det jo for Faneø, altså. Hvordan er nu navnene? Prøv lige at kigge væk. Prøv lige at vise mig den. Laver score kysset eller munden, eller han gør et eller andet på en sjov måde.
Og så prøvede jeg selv at gøre det, og alle de flækkede bare grin, fordi jeg gjorde det på en rigtig forfærdelig grim måde. Åh ja, der er lidt sved her. Det er lækkert. Sommerheden. Der er ikke nogen, der vandt, der er ikke nogen, der tabt. Nej. Jeg tror, det betyder, at I skal se den her transformation af mit smil, så den kommer op lige her. Jeg synes virkelig, det lyder godt. Ja. Og Josh, hun kommer også til at lave sådan en smile design video, hvor hun viser jer hendes transformation. Ja. Så det kommer op på et tidspunkt, så det kan I godt glæde jer til. Ja. Så er der ikke meget mere at sige end mange gange tak, fordi I har set med på den her video. Og så ses vi igen i min næste video. Hej!